Så er vi i luften. Nå, man kan ikke bare dele dit... Så ved vi det. Man kan ikke bare dele dit lille... Nej, du ser, jeg laver et nu i Bergamon Danmark. Okay. Nå. Inden vi starter. Yes. Så vi starter om 60 sekunder, helt klart. Og der er også solvand, hvis det er... Jamen, vand er dejligt. Ja, okay. Og mere kaffe, selvfølgelig. Ja, tak. Det kommer nok i en pause. Jeg synes, jeg er lidt træt i dag, men det er fint nok. Det er tidligt på dagen. Ja. Kommer man op og finder ud af dagen? Ja. Sådan der. Nu er den i Bergamo Danmark, så kan du dele den, hvis du vil. Ja, det er meget sjovt. Så skal vi lige mute lyden her, så ikke der er dobbeltlyd. Og jeres telefoner, er de lydløs? Eller venter I op her? Ja, nej. Lydløs. Ja. Lydløs. Det er den altid, tror jeg. Sådan der. Og I skal ikke tage af, hvis PC'en blæser en kørengang. Det er ikke fordi, den tænker over noget, det er fordi, den streamer. Det koster energi. Er det din nye PC? Ja. Se, du har røde brækker. Henrik. Og vel og bitter her også. Hvor køber man det bedste computerudstyr henne? Der er mange gode. Jeg købte i ProShop. Den er jeg ret glad for. ProShop? Den er sikker. Så er der, at du skal have en gamer-computer. Ja, hvad er det? Så MM Vision er god. De customizer. Og så O-Gaming er der også noget, der hedder. Og det er et spørgsmål om religion tit, ikke? Er der til Intel-processor eller AMD-processor? Jeg synes, det er svært. Hvad sagde du? MM Vision og hvad mere? MM, og så O-Gaming. O-Gaming. Og nogen kan også godt lide Shark Gaming, har jeg set. Men, så hvis de lytter ved, derude, så overfører de for lidt for reklame. Har de kun online butikker? MM Vision har butik. Okay. Ja. God service og det hele. Der kører vi her til knækken. Og hvad kalder du den? MM Vision altså? MM Space Vision. MM Space Vision. Altså Shark. Sådan der. Ja. Så ordet, for at spise at køre derude, sgu den gang. Har du tjekket? Nej. Så er det. Tjekker. MM Vision er butik. Okay. Jo, vi får reklamepenge for de tre, fire butikker, vi har nævnt. Ja. Det vil være godt. Godt. Spiller legal move, eller skal vi tage for lov at trække ind? Hvad foretrækker I? Ja, spiller legal move, ja. Ja. Så jeg må gerne ret, hvis ja, ja. Spændende, hvor mange jeg laver af dem. Ja, vi spiller med legal blonder. Den er god nok. Ej, det er... Jamen kan vi sikkert lave lige så mange af. God kamp. Ja, lige måde. Jeg trækker lige den for, at vi lige tager pause. Ja.
Hvor mange kigger med? Jeg ved ikke. Ni lige nu. Det er det vel. Det er jo tidligt for bag gangen at spille lege. Og det er man en god service. En kamp til rundstykkerne. Ja, godt eksempel. Thank you.
kan også se lidt skræmmende ud derovre. Ja, det ved Karsten. Ja, må vi vide det? Ja. 2,5 til 6 og en 2'er til 3. 2,5 til 6 og... Nå, du havde dem her. Nå, ja, det er den, ja, det er den originale. Ja, ja. Og så den der. Sådan det, ja. Jeg tænker også, fordi der er så mange muligheder. Nå, Pernille, sådan dyre her. Jeg får den bare. Nå, du vil ikke have den. Nå, ja, den er lidt spændt for.
tænker ikke, der er noget gammelt i den der. Inden I ruller? Ja. Det var der da. Nå, altså når jeg rykker sådan, om jeg skulle sætte dig på baren, ikke? Og så tage de chancer, ja, tage de der par skud, der blev. Kan I bruge dem i stedet? Ja. Det nummer er større, sorte. Skal vi trække på det, eller? Ja, så kan jeg. Bare i den venstre side, det er der, hvor jeg kigger over. Ja. Ja. Så skal I ikke sidde og strække her hele tiden. Yes. Thank you.
terning. Ja. Ja, det kunne jeg godt. Nej, jeg tænker på timing. Den er helt indværet der. Så. Det går ikke. Du har meget tid med de der brækker, ikke? Det var det. Jeg er sikkert bag, om jeg ræser. Åh, oh, ja, ja. Thank you.
Det var 5 spil. Ja, ja. Ja, det går ikke så stærkt. Jeg gør det bedre med at spille den her forkert. Nå, det glæder mig. Vil du sige, at du tager den her, eller hvad? Man kan ikke også se, det er forkert, ja. Nej. Ja, der er mange muligheder. Nu fik du vist, hvad du håbede på. Efterlyst. Kan det være helt skævt, det der.
Det er godt til, når man danser eller noget. Vi er på landet. Der er det her top of the pop.
det nummer der, det er det selv skrevet, det ved I godt, ikke? Men der var mange, du havde passet. Ja, jeg synes bare, jeg stod så dårligt, du havde sådan godt brug. Jeg var bange for, at jeg gav skud, så vi kunne komme tilbage. Jeg havde smiden der, hvis den var kommet. Jeg tænker, der ikke er meget chance for mig der. Men derfor kan det være, det er lidt svært at vurdere, når det er en rigtig opvurdering. Det var game 6, når I spørger til det bagefter. Okay. Thank you.
ikke sidde stille her. Det er husk lige tandbørsten. Er det det? Det er der Kasper Christensen. Kan du ikke se herfra? Jo, jeg kan se. Tre. Når du siger det, det var det, det nummer blev ødelagt. Tænd til killeen. Thank you.
Vi tænkte alle sammen. Ja, vi sad. Så kommer det. Nej. Det var bare lidt det bedre. Det var sygt. Ja, så er jeg jo lidt over, at jeg ikke lige... Ja, jeg tænkte også, så er du selv ude af det. Så er selv ude af det. Tjek YouTube og sådan noget i jeres pause. I må ikke få information. Okay. Der er en croissant.
Det er nu. Ja, fint. Nå. Nu er det Elvis. Så skal vi lige have... Kom igen, man skal bare lave det der. Det tror jeg da nok, du skal. Ja, det skal da nok. Ja, så godt. Aktuelt selvfølgelig, men altså... Se, jeg finder mere. Ja. Jamen altså, det er nærmest det eneste, jeg kan slå for at vinde den kamp der. Nå, jeg tænker bare, der er mere dækning, ikke? På den anden, hvis du kommer 6-3-6-4. Jeg ved det ikke. Jeg var i hvert fald, jeg tænkte i hvert fald, så har jeg en mulighed. Men jeg ved det ikke. Jeps, vi er running. Thank you.
6 shots. Og nu brugte du også alle 44. Skal man bare pause den? Eller jeg kan ikke nå det. Ja, jeg kan nok nå det. Eller hvad? Og det var ordene. Kan du nå det? Det er nok lidt svært. Tror jeg ikke, man kan. Nej, nej. Nå, det er også godt og rart for at få indflydt. Jeg har vundet 2 spil. Ja, det er lidt op ad vejen.
Thank you.
Nå, ja, jeg regner med, at jeg får en ud. Altså, det ved sgu ikke rigtigt, hvad jeg skal slå. Hvis jeg ikke skal få en ud. Så slå noget. Nå, undskyld. Kan du kunne rykke den forkert? To hvad? Jamen, så skal jeg lige bruge lidt tid. To lidt. Jamen, send den, ja.
4-1, tror jeg. 4-1. 4-1, ja. Og så er det noget, jeg kan tage.
Så er en god tolle. Kom igen. Jeg skal have et eller andet, for ikke at blive buret inden det er en. 9-9. Det skal være sjovt.
naturligt. Thank you.
Tillykke. Tak. Det var dygtigt. Men det var meget festligt. Det var ikke lidt spændende. Men der er super godt læringsmateriale, fordi der var et game, game 6, okay, hvor du gang på gang ikke steppede op på kanten af en prime. Og det koster jo flere hundrede hver gang. Okay, der sagde den bare, vuh. Det var det, men vi kan lige kigge på det, hvis I... Ja. Udbart, så tænker jeg lige, at jeg stopper streamen ned her. Nå. Så, jamen, men er det... 99,9% sikkerhed at sige, det lærer man ser. Er det rigtigt? Så vil jeg æde min hat med ketchup, hvis det var galt. Ja. Wow. Meget fest i gang. Ja. Ej, det svinger jo helt vildt.